Ja, så jeg vil snakke lidt om, hvorfor Trump han vandt valget, det amerikanske valg her i 2016. Og det har tydeligvis haft en effekt med hensyn til, hvilke slags personer, der stemte på Trump frem for Clinton. Det har været forskellige stater, og så er det måske ovenikøbet noget med racer at gøre. Der er meget blandede meninger omkring hvorvidt, om det var godt eller skidt, at Trump han vandt valget. Men hvorfor vandt Trump egentlig? Så vil jeg lige starte med at gøre rede for nogle af hans mærkesager og holdninger, og hvad hans vælgere ligesom har valgt at fokusere på. Og først og fremmest så har Trump store planer for at redde økonomien. Han vil bygge Han vil bygge USA ud af krisen. Han vil bygge hospitaler, motorveje, broer, jernbaner og restaurer i lufthavnene. Altså, han vil ligesom istandsætte de gamle ting og bygge noget nyt også ud over det. Og så vil han også sænke skatten, fordi at han mener, at ved at gøre de her ting her, så sætter det gang i økonomien, og så vil folk lige pludselig have råd til meget mere. Han udtaler sig således omkring det her. Det er ikke umuligt, for vi får økonomien til at synge. Og med andre ord mener Trump, at vi nok skal få styr på økonomien, og det hele ligesom bliver bedre af, at vi gør det her. Og når det kommer til indvandring, så er det en helt anden sag. Trump han vil bygge en kæmpe mur mellem USA og Mexico for at stoppe den illegale indvandring af mexikanere. Og udover det, så skal Mexico selv betale for de illegale immigranter, som kommer over grænsen. Den mexikanske stat skal betale $100,000 for hver illegal immigrant. Og dem, der så er i landet lige nu, dem der er i USA, de skal deporteres. Og Trump han svarer således om, hvorfor han vil tvinge dem til at betale. Det skal du ikke bekymre dig om, det ordner jeg. Trump har kaldt de mexikanske immigranter for voldtægtsforbrydere og narkohandlere, da han besøgte grænsen mellem USA og Mexico. Udover det her med immigration, så vil Trump indføre høje toldsatser på varer fra de andre lande. Et af eksemplerne på det her, det er for eksempel de kinesiske varer. De skal pålægges en told på 25%. Og et andet eksempel er, hvis en amerikansk arbejdsplads vil rykke ud af landet, så skal de betale en højere skat. Og så er der så mange, der har en holdning omkring, at det her det kan have store konsekvenser for de internationale aftaler, USA har haft gennem tiden. Og det hænger også sammen med at hans holdning, at han går ind for øget told for handelspartnere. Donald Trump har også tænkt sig at gøre noget ved Islamisk Stat. Han vil i bund og grund afskære dem fra den olie, de kontrollerer. Han udtaler sig således om det her problem. Vi skal tage deres velstand, vi bomber dem sønder og sammen, og så går vi ind. Så han vil gerne samarbejde med nogle olieselskaber om at tage olien fra Islamisk Stat. Og så er der så flere eksperter, der mener, at det kan være svært at finde sådan et olieselskab, der vil arbejde i en nuværende krigszone. Så er der forskellige ting, som Trump han også har en holdning til og har tænkt sig at gøre. Han går for eksempel ikke ind for klimaforandringer, han kalder det for direkte bullshit. Og det der så er blevet mest omtalt, eller er blevet meget omtalt, det er, at han vil afskaffe det her sundhedssystem, Obama han lavede, der hedder Obamacare. Det Trumps vælgere vægter mest på, det er illegal immigration, terror, flere arbejdspladser, kriminalitet og stofmisbrug. Hvis man så kigger på Trumps generelle holdninger omkring disse ting, kan man også se, at det her det hænger sammen. Han går ind for at bygge muren, så der ikke kommer flere illegale immigranter ind. De skal deporteres, og muslimer skal have svært ved at blive statsborger i USA. Og så vil Trump gerne bruge flere penge på på deres forsvarsbudget. Og så vil han gå sammen med overmagten Rusland om at nedlægge Islamisk Stat og øge overvågning for at forhindre, at der sker flere terrorangreb. Så man kan egentlig sige, at han opfylder lidt de krav, som hans vælgere fokuserer på. Men hvem er hans vælgere egentlig? Altså hvad er det for nogle stater? Har noget med racer at gøre? Rige eller fattige osv.? Trump han har været bagud igennem hele kampagnen. Men så er der det her
kort over Amerika, som viser, at han lige til sidst brød igennem, og han har vundet over 50% af hele Amerika, som jeg lige vil vise her. Han vandt for eksempel nogle store stater som Alaska, Texas, Oklahoma, Kansas og Montana for eksempel. Han har vundet hele det her stykke her, alt det røde. Og det viser, at der er meget mere rødt, end der er blåt her, og det er nogle kæmpe stater, han har vundet også. Så han har brudt igennem her til sidst. Øhm, og ja, så Trump han har gjort det godt her i den sidste del. Men har det så også noget med racer og rige og fattige at gøre? Han har faktisk, altså der er faktisk flest kvinder, der har valgt at stemme på Trump end mænd. Og den her aldersgruppe, aldersgruppen 18 til 49, er der, han har fået mindst stemmer. Hvorimod aldersgruppen 50 til 65 plus er der, hvor Trump han virkelig har fået sine stemmer ind. Så man kan også se, at der stort set ikke er nogen sorte, der har stemt på ham, men det er mere den hvide del, fordi han går jo meget ind for det her med immigration, og muslimer skal have det svært, altså skal have svært ved at få statsborgerskab og sådan. Og så er der også en stor opdeling, når det kommer til indkomst, fordi 85% af stemmerne, der endte på Trump, var for middelklassen, eller hvad skal man sige, lidt mere den øvre middelklasse, dem der er over standarden. Og så vil jeg gerne lige diskutere, om det var godt eller skidt, at Trump han vandt, og hvorfor. Til sidst her egentlig, hvorfor han vandt. Og der er meget splittede meninger selvfølgelig. Nogle er glade for, at Trump vandt, og andre mindre glade. Der findes både republikanske og demokratiske artikler med forskellige holdninger, og dem synes jeg lige, vi skal tage et kig på. Der er en republikansk artikel, som fortæller, at Trump han faktisk giver USA den her nye populisme, som har været savnet. Der har været mere behov for folkelig politik og mere populisme. Og Trump han kan måske give den her nye kraft til landet. Han er, hvis man skal sige det på en anden måde, han er nyt blod, kød og blod i forhold til de gamle præsidenter. Han er jo meget anderledes. Her er der tale om nationalkonservativ populisme, der muligvis kan fjerne det her tidligere liberale demokrati og kan skabe et genuint populistisk demokrati. Altså det vil sige, at det kan skabe et ægte, oprindeligt og stærkt velfungerende demokrati. Det her, det var jo det jeg har det her fra, det er fra en republikansk artikel, som selvfølgelig taler positivt om Trump. Så derfor synes jeg også lige, at jeg vil snakke lidt omkring nogle af de demokratiske artikler. Og der er for eksempel en amerikansk historiker ved navn Timothy Snyder, som snakker lidt omkring, hvorvidt man kan sammenligne Trump med Hitler. Fordi det er der nogen, der har gjort. Han mener dog, at man kan ikke helt sammenligne ham med Hitler, men der er selvfølgelig et par fællestræk, for eksempel med deres udtalelser, hvor de siger nogle stødende ting, som man normalt ikke vil sige offentligt. Snyder, han mener ikke, at Trump han er ligesom Hitler, men han mener stadig, at Trump er dødsens farlig i forhold til demokratiet. Og så er der også en anden her demokratisk artikel, går man vel ud fra, som påstår, at Trump han lyver med de fleste af de ting, han siger og lover. Der bliver for eksempel påstået af en side ved navn politifact.com, som har undersøgt, at 70% af Trumps udsagn er falske, og han lyver omkring det. De mener, at han lyver om de her ting, han siger, og så kan man godt se lidt, at begge artikler prøver at sætte ham i et dårligt lys i forhold til den forrige. Og derfor kan man godt se, at det er nogle demokrater, der har skrevet artiklerne, hvor han ligesom bliver svinet lidt til, kan man sige. Og så den anden er selvfølgelig republikansk. Så nogen mener, at det er skidt, han vandt. Andre mener jo selvfølgelig, at det er godt. Og der vil altid være delte holdninger, når det kommer til politik, jo. Så, Så Trump han vandt egentlig fordi, at en stor del af den amerikanske befolkning mente, at USA var på vej i den forkerte retning. Som jeg sagde før, så var Trump måske det her nye blod i demokratiet, som de har trængt til hele tiden. Og med hans holdninger har indbyggerne måske fået en idé om, at det er godt, der har sket noget forandring.
fordi at de netop ikke har gået imod den rigtige vej. Og så kan det også være, at folk stemmer på ham netop på grund af den her nye stærke populisme, som jeg snakkede om før, der kan blive ført ind i stedet for det gamle liberale demokrati. Så hvis man skal sige det lidt på en anden måde, så er Trump måske den her mønsterbryder i forhold til de gamle præsidenter, som USA hele tiden har haft brug for. Ja, vi ses, Thomas.